Sidst jeg var i Vietnam, var de her japanske onigiri alle vegne. De fungerer som en hurtig snack og fås i en helt almindelig 7-Eleven. Hvis du ligesom mig spiser ris ofte, så brug dine risrester i en onigiri. Fyldet består af tun, mayo og chili. Jeg bruger japansk kewpie, det er den bedste mayo, og så smager til med sriracha chili og salt. Man kan bruge sushi-ris eller jasminris. Jeg bruger bare mine risrester fra i går. Hvis risen er stået på køl, skal de lige genopvarmes og afkøles. Jeg bruger husholdningsfilm til at forme trekanten. Tilføj ris, fyld og ris igen. Luk filmen rundt om og form en trekant. Og husk, det behøver ikke være perfekt, det skal bare smage godt. Og nu til indpakningen. Grunden til, at man pakker tangen ind i sølvpapir, er for at holde tangen sprød, indtil man skal spise onigirien. Placer tape langs bagsiden, hvor der ikke er nogen åbning, og fold tapen ind over sig selv ved enderne. Læg onigirien på den side, hvor der er en åbning, og pak hjørnerne ind over spidsen af trekanten. Jeg laver altid et par stykker af gangen og stiller dem på køl, indtil de skal spises. Det er virkelig en god grab-and-go-snack, hvis man er på farten eller skal på tur. Når de skal spises, hiver man bare tapen af og fjerner sølvpapiret. Og så er tangen stadig god og sprød. Og hvis man egentlig bare gerne vil spise den med det samme, så bare spring sølvpapiret over.